Jamen, vi har haft en rigtig inspirerende workshop i dag, hvor vi har arbejdet med forskellige idéer til sortering af affald op i etageejendommen. Og det har vi sådan forsøgt at komme igennem med nogle forskellige metoder, som har været spændende at arbejde med. Altså noget mere visuelt, end jeg er vant til at arbejde, kan man sige, både i forhold til den måde, som idéerne skulle præsenteres, hvor vi normalt sidder og skriver og måske lave nogle figurer og sådan noget. Her skulle vi også tegne og så videre. Så lige fra starten af har det været mere visuelt, kan man sige, orienteret, end jeg plejer at arbejde. Så det har været meget spændende. Og så har vi her til sidst sådan ligesom skulle gennemspille vores idéer i sådan nogle små dukkefilm, for ligesom at komme skridtet videre med at sætte det ind i en hverdagskontekst. Og det synes jeg også, det giver faktisk nogle nye ting til den måde at arbejde med idéerne på. Så det er nogle ting, jeg tager med. Jeg tænker ikke, at jeg selv kan facilitere det, men jeg tænker, det er en metode, som man så kan hente noget hjælp ind til i en anden sammenhæng. Så ja, god dag.